sammen til 10 ting, vi havde ved at være dreng. Du starter med nummer 1. Ja. Det første, jeg vil sige, jeg havde ved at være dreng, det er, at det er ofte drenge, der kommer i slåskamp. Ja. Og nummer 2 er, til mig, det er, at man altid bliver beskyldt, selvom det er pigerne. Men så er det drenge, der bliver beskyldt for balladen. Og nummer 3 til Noah. Ja. Altså noget af det, jeg hader allermest ved at være dreng, det er, at man bliver nødt til at tænke på sit udseende for det meste. Og man må ikke være buttet eller sådan noget, fordi så vil pigerne ikke have en. Nummer 4 til dig. Nummer 4 er, fordi man hele tiden skal slå sig i privat sted, og det gør fucking nas. Nummer 5 til mig. Ja. Det er det med, at hvis man er dreng, og man har en irriterende søster, og så hvis man går i bad eller sådan noget, hiver hun lige forhænget væk. Det er en irriterende en. Okay, så nummer 6 til mig. Ja. Det er, at jeg hader. Hvad var det nu, jeg hader? At jeg hader søskende. Jeg hader ved at være en dreng, fordi man skal se irriterende søskende. Så kommer nummer 7. Altså nummer 7 til Noah. Altså noget af det, jeg hader allermest ved at være dreng, det er, hvis man har en pige, altså hvis man har en søster, så hvis man er marsvin, så er det altid en dreng, der skal gøre alt arbejdet. For det meste. Og nummer 8 til mig. Jeg hader ved, at man altid skal rydde op, selvom sin søster lige har sagt, at hun har ryddet op, selvom hun ikke engang har. Det er jeg med dig i. Så, det var nummer 8 til mig. Nu er der nummer 9 til Mig. Noah. Altså noget af det, jeg havde allermest ved at være dreng, det er, at man skal gå op i at være cool og sådan noget, for at få flere drengevenner og alt muligt. Piger, de skal ikke være cool, de skal bare være sådan, ja. Jeg kender en, der hedder Milda. Hun prøver at være cool. Men det er hun også for en pige. Men er det ikke sådan det, der gælder? Det gælder mere for drenge. Og Milda, du skal bare vide, at du er en fucking god friend. Så, og nummer 10. Den Det sidste er afgørende. til mig. Jeps. At man hader, at drenge de er så store og brede. Fordi så kan der aldrig være plads ved spisebordet. Så siger de altid, at du skubber og alt muligt. Nå. Det var alt for den video. Og nu vil Bom stoppe den, så vi ses. Ses.